Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 7 af min serie Watford Career Mode. Og vi fortsætter altså, hvor vi slap her. Vi kan se, vi er nået til godt omkring midt i december. Transfervinduet er overstået selvfølgelig, som jeg alle sammen nok ved. Og vi ligger altså pt. Nummer 11 i Premier League. 4 kampe spillet og 5 point. Det vil sige 1 sejr, 2 uafgjorte og og 1 nederlag. Så det er... Det er okay. Det er ganske fornuftigt i hvert fald. Så ja, egentlig udover det, der er ikke så meget, vi ligesom skal kigge på. Det hele er ligesom klaret, og ja, vi kan selvfølgelig lige gå ind og træne. Jeg ved ikke, der er mange, der har spurgt mig, om jeg ikke kan vise, når jeg træner spillerne. Det er bare sådan lidt, det kan et eller andet sted godt, men jeg går ikke så meget op i det. Altså, det er jo bare noget, jeg sådan gør løbende. Jeg ved ikke, hvor spændende... det vil være for jer at se det. Hvis I kunne tænke jer at se det, så skriv det i hvert fald lige ned i kommentaren. Smid et like på videoen, hvis det er, fordi så skal jeg nok gøre det fremover. Det er ikke fordi, jeg kan lyst til at vise det. Det er bare sådan, jeg har allerede set pointen med det, men hvis der er mange af jer, der godt kunne tænke jer at se det, smid et like, fortæl mig ned i kommentaren, så skal jeg i hvert fald nok gøre det i fremtidige episoder. Og som I kan se her, så er det United, der står overfor os i vores første kamp i den her episode. Vi har haft nogle sindssygt svære kampe her på det seneste. Først mod Arsenal, eller først mod Chelsea, så mod Arsenal, og nu mod United. Alle tre i træk i ligaen. Fuldstændig vanvittig kampprogram. Fik et enkelt point mod Chelsea, fik tæsk mod Arsenal. Lad os håbe, det kommer til at gå lidt bedre mod United. Vi kan se, vores holdopstilling ser således ud, som den plejer med eller mindre. Vi har lige Suniga på venstrebakken. Faktisk en helt ny formation, jeg vil prøve mig af med. En 4-3-2-1. Vi kører med Pereira, Berami og Capu på midtbanen. Og så har vi Kishna, Lamella og Rashford op foran. Lad os se, hvordan det kommer til at fungere i hvert fald. Åh, shit. Så er det Martial, der er stukket. Godt, det der JJ. Knap så godt cleared. Dammit. Godt taget, Gomez. Åh, fuck. Det er en fantastisk aflevering. Sikke et indlæg også. Martial skyder heldigvis lige på Gomez. Hold kæft. Et opspil, mand. Vanvittigt godt indlæg, men ja, selvfølgelig. Gomez har styr på den der. Capu. Kishna. Pereira med bolden. Finder Rashford. Faktisk fint spillet, vi har. Hvem end det var, Kishna ind foran, hvem end det var. Rammer stolpen på hovedstødet. Kom igen. Capu har stadig bolden. Kan vi få et indlæg? Ikke rigtigt. Og så bliver der altså fløjtet til halvleg lige bagefter. Hold da kæft, sikke en chance vi får til sidst. Men okay, tre okay store chancer der ved i den kamp her. Ikke blevet skudt på nogen som helst af dem. Den står stadig 0-0. Vi kan lige tage et kig på statsen en gang selvfølgelig. Okay, vi har jo ikke haft et skud på mål endnu. Fair nok. Gå ind og kigger her på holdopstillingen. Er der noget der skal laves om måske? Jeg synes faktisk formationen har været sådan okay. Det var decent, I guess. Rashford har ikke lavet noget som helst for os. Vi kan lige så godt sætte succes ind op foran andre. Vi kan skifte ind. Jeg kunne godt tænke mig at se Ducouré faktisk. Jeg tror, han kan tilføje bare lidt mere offensivt, end Capu kan. Fordi Capu ikke er så vanvittigt god offensivt, hvis I forstår. Der tror jeg, at Ducouré har lidt mere at byde på i hvert fald. Så det tror jeg, vi gør. Godt lavet. Rigtig godt lavet af Lingard. Så han igennem. Prøv skuddet ud fra, faktisk lige ved at fange Gomez på det forkerte ben, men fint snuppet af Gomez endnu en gang. Rigtig godt lavet af Lingard også. Det må jeg give ham. Fantastisk glad. Så det Lamella. Åh, det er faktisk skide godt lavet. Sender Berami i dybden. Skal vi score til 1-0, Berami? Nej, hvorfor? Åh, hvor er det en skam, det Berami, der bliver sendt afsted. Han har simpelthen ikke nok energi til at sætte blindlag. Fantastisk glæde af Lamella. Damn, skam vi ikke får med ud af det der. Jeg havde håbet, det var en anden spiller end Berami, der tog det løb der. Vi prøver med indlægget efterfølgende. Pereira, ude at tage det. Finder Kishna faktisk. Ah, nyt Jonsbak. Tænker, vi lige kan lave en udskiftning også til de sidste 20 minutter her. Bare lige få nogle friske ben ind. Skifter, jeg tror det bliver, det må være, ja, Kabul ind i stedet for Zuma, så er jeg en fin idé i hvert fald. Lad os gøre det. Nyt hjørnsbak til os her, Pereira. Ligger den over igen, finder Kishna igen faktisk. Alt for lige på, desværre. Åh, barriere op og spille kant alligevel. Faktisk, fantastisk indlæg. Fuck, så lukker vi et mål ind. Og er det ikke i 90'ens 20 minutter eller sådan noget, det må være tæt på. 81'ens 20. Fuck sake, fantastisk.
er utrolig godt lavet af Bailey, det der. Rigtig godt indlæg, og vi kan desværre ikke dække op. Fuck, hvor er det en skam. Jeg synes faktisk, vi har spillet godt i anden halvleg. Er kommet rigtig godt ind i kampen. Og haft en del chancer, men ja. Man må så også give dem credit til United. Det er godt spillet, det der. Så kan vi måske... Kan vi nå kæmpe en chance? Godt afleveret. Come on, succes. Mød bolden, tak. Har den stadigvæk succes. Kommer ind i faldet. Kommer ud om spilleren, succes. Og tæt på at gøre det til 1-1. Kom igen. Så kan de så køre kontra modsat. Der er ikke offside på ham der. Går langt forbi. Dammit. Jeg tror ikke, vi kan nå så meget mere. Det må vel være sidste chance, det her. Jeg tror, det var 3 minutter tid. Så skal det i hvert fald være nu. Come on, hurtigt, tak. Please, dommer. Ikke fløjt af. Han fløjt af. Fuck. Damn, og så taber vi dårligt. Det er simpelthen en skam. Jeg synes, vi spillede rigtig, rigtig godt. Eller en skam, at den bliver 1-0. Vi havde godt nok de fleste chancer i United. Og det er heller ikke, fordi det er ufortjent som sådan. Jeg synes bare, det er en skam, at når vi rent faktisk spiller godt, at vi ikke rigtig bliver belønnet for det. Kæmpe... Vi kan så ikke lige se hans afbrænder. Vi kan faktisk ikke se nogen af vores chancer overhovedet, når man... Okay, tak for lort, for vi havde da ikke nogen chancer overhovedet. Nej. Damn, en kæmpe chance til sidst med succes, men han kan ikke konvertere chancen, og United vinder altså 1-0 her. Well, knap så fantastisk resultat, men vi bliver nødt til at komme over det og komme videre. Vi har altså en cupkamp her. Jeg tror, det er i FA-cupen, ellers er det Capital One-cupen. Mod Bournemouth her, og vi stiller op med således hold lidt reserver i hvert fald, skal vi måske sige, det er fyldt med reserver, faktisk. Britos, Janmat, Holebas, Alavskis på mål selvfølgelig, og så har vi Navas, Kennedy ude på kanterne, jeg har også Depay med på bænken, hvis det er. Amrabat får chancen igen fra start, jeg har sat ham ind i stedet for, Pereira, fordi jeg synes, Pereira har bare været usynlig her på det seneste. Amrabat, jeg kan gerne se, hvad han kan i hvert fald. Ducouré sætter vi ind i stedet for Berami. Jeg er ved at tænke, at han er ved at overtage Ducouré i hvert fald. Berami er gammel, mister langsom rating. Ducouré er stadig lidt ung. Masser af, hvad kan man sige, ja, talent i sig, eller hvad, ja, jeg ved ikke engang, hvad man skal kalde det, men jeg kan i hvert fald tænke mig at se lidt mere af ham, så det er det, vi gør her også. Og holdet ser som sagt således ud. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Sådan der, ligger allerede hårdt ud fra start. Fantastisk glad af Navas. Kommer faktisk igennem allerede. Fint nok. Så er det succes. Du løber bare succes. Ja, har den stadigvæk lidt heldigt. Får den frem til succes endnu en gang. Hvem har vi indover? Ikke rigtig nogen. Kender de får den dog igen. Sick. Nej, hvor er det godt lavet. Hvor er det godt lavet. Ligger den til Amrabat. Og skyder lige forbi på sidelæns sakse. Damn, et mål det kunne have været ellers. Kom igen. Fint spillet. Succes er afsted. Kommer udenom forsvarsspilleren lidt heldigt. Skyder på mål der, succes. Dammit. Kennedy, det er faktisk utrolig godt lavet. Finder Capu. Finder Amrabat. Finder Capu igen. Der er straffe. Nej, okay. Der var ingenting der. Fair nok, dommer. Okay, fint, nå, ja. Står 0-0 mod Bournemouth, det er os, der har alle chancerne. Vi har hele spillet fuldstændig, og alligevel kan vi ikke rigtig komme igennem og score nogle mål. Det er faktisk utrolig skuffende. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi sætter Amrabat op foran i stedet for succes. Sætter Pereira på offensiv midtbanen, og så tager vi Depay ud på venstre midt i stedet for Kennedy. Så Depay, godt spillet. Rigtig godt lavet Depay, kommer fuldstændig udenom forsvarsspilleren der. Det er godt spillet, Depay. Videre til Pereira, og vi gør det til 1-0. Ja tak, to indskifter, der arbejder sammen der. Depay indskiftet sender han videre til Pereira, som gør det til 1-0. Det er rigtig, rigtig, rigtig godt lavet af Depay. Pereira, jeg troede, han sparkede den sådan 100 meter forbi der, men rigtig, rigtig, rigtig godt mål. Og Pereira scorer faktisk, sidder utrolig godt der, stensikkert. Og 1-0 til os. Ja tak. Prøv at skudde ud fra. Gå ud til hjørnespark, tror jeg det er. Vi kan lige hurtigt få lavet en udskiftning imens her. Vi har en enkelt udskiftning tilbage. Jeg ved i hvert fald,
Ja, jeg vil egentlig gerne skifte sådan en som Mayapa ind, eller Ionega. Det er også bare, det er også bare fordi, at inden kampen kom Fulemi og sagde, du ved, ligesom de der beskeder, man nogle gange får, med at, kunne du tænke dig at spille mig i næste kamp, og så videre. Nej, det kunne jeg egentlig ikke, men fuck it. Okay, vi skifter den. Du kommer ind. Fair nok. Tilfreds. Det er godt spillet, Bournemouth. Come on, jeg gider ikke ud i nogen forlænget spilletid her. Godt spillet af Bournemouth. Rigtig godt forsvarsarbejde, også utrolig godt forsvarsarbejde. Capu finder Pereira, og det må være sidste chance i kampen. Det her skal vi ikke bare op og score til 2-0. Fulivi, indskiftet er afsted. Skal han op og score til 2-0 i sin første kamp, og han har skudt så langt forbi der. Wow. Godt, vi førte 1-0 der, fordi hvis det der kunne have været målet, vi kunne have afgjort det på i 25. minut, og Fulivi sparkede så langt forbi, så var jeg blevet pissed. Men fair nok, vinder 1-0 der, og Fulivi beviser vist os, at okay, han er ikke god nok til første hold lige nu, fordi han kan ikke afslutte sådan nogle chancer der. Men fair nok, vi vinder 1-0 over Bournemouth, fuldt fortjent. Vi var all over dem i den her kamp her. De havde nogle få chancer, men ikke, de kom aldrig rigtig tæt på, hvis I forstår. Så rigtig, rigtig, rigtig fin kamp af os her, og beviser os, at vi stadig kan, hvilket faktisk er det vigtigste. Men det var altså også det for episode 7 af Watford Karriere Mode. Jeg håber som altid, at det er en ny video. Men husk selvfølgelig det, jeg spurgte om tidligere, at hvis I kunne tænke jer at se de her gange, ligesom hvordan jeg træner mine spillere, hvor, altså, ja, de spillere, jeg træner, hvordan jeg træner dem osv. Skriv dem i kommentaren, smid dig på videoen, hvis I gerne vil se det i hvert fald, for så skal jeg nok gøre det fremover, hvis det er selvfølgelig. Udover det, så er der altså ikke andet at sige en tusind mange gange tak, fordi er det som været alle sammen. Draft-duellen episode 2 er ude på søndag, så den kan I selvfølgelig glæde jer til. Hvis I har nyt den her video, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den også. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi er det som er alle sammen. Og vi ses!